Mads, vi er jo store fans af Kender Du Typen, som du har været på DR1. Og altså, ja, men lad os da bare spille klippet, fordi hvis du ikke ved, hvad jeg snakker om, så se med her. Luk øjnene. Du må ikke åbne dem. Nå. Fordi jeg vil gerne lige knuppe lidt på dig. Okay, det må du gerne. Du må gerne knuppe. Jeg prøver at slage. Jeg har simpelthen ikke tillid til det. Jeg ved ikke hvorfor. Forstår du, hvad jeg mener nu? Ja, det gør jeg. Det har de ikke set over i KLF, det der. Fordi så tror jeg ikke, du havde vundet 10.000 kroner af nogle kristne penge. Bonusinfo, ikke? Ja. Da vi har lavet den der, ja. Og vi er hjemme ved Kavamura fra Flemming. Flemming Møldrup hedder det. Ja, Flemming Møldrup. Da vi har lavet det, ikke også? Vi kan ikke lade være med at grine af det. Så siger vi bare til dem, hvis det her det ikke kommer med i natholdet, ja. Så kan vi aldrig lave noget. Så er spørgsmålet, Mads, hvad I tænkte, da I lavede den her? Åh, oh, Gud. Skal vi gøre det? Hvad? Tag den tredje pointquiz. Ja. Ja. Hvad skulle det ellers være? Ja, præcis. Ja. Det er bare, fordi vi står i et soveværelse. Ja. Er der altså også en perfekte marker, Flemming? Ja, det skal vi kører et dejligt homoerotisk markerpar der, ikke? Det er muligt, at du ikke vinder noget som helst. Det gør du da forhåbentlig, for kender du typen. Men jeg er ikke i tvivl om, at LGBT-segmentet, der er du altså på vej at have din egen vogn på Pride'en efterhånden. Jeg vil have min egen pris til det der, synes jeg. Ja, spørgsmålet om der er penge i det. Det skal jeg selvfølgelig. Det er sådan set også ligegyldigt. Bare det at få anerkendt, der er jo nok, ikke? Jeg synes, vi er meget søde sammen. I er mega søde, og jeg har et eksempel mere. Mm. Jamen, jeg er lige nødt til at stå op, Anna, eller lige holde lidt ved dig. Du må altså godt tage lidt vand, hvis det er, du har brug for det. Er okay. Jeg går ikke ned på den her. Nej, jamen, jeg kunne ikke rigtig mærke det. Nej, jeg spillede bare. Okay. Nå, jamen, så fik vi også prøvet det. Skal vi gå i badeværelset? Okay. Skal vi? Det stopper aldrig! For helvede. Ja, det er godt, når der er god stemning, så det er sådan noget, der opstår. Ja. Men det er også fordi, jeg kan godt lide fyren. Mm. Jeg synes, han er en god dreng. Han er en meget dejlig mand. Ja. Så det er det, der er svaret på, hvad foregår der, Mads? Ja. Er det det, der? Du kan godt lide ham? Jeg kan godt lide ham. Jamen, det er det helt rigtige svar.